Vejen går til Nøddebo, nær ved Isefjorden. Det er, hvis jeg kan tro, det bedste sted på jorden. Men husk på, hvad vi har sagt. Jeg skal vise, jeg har takt. Han har takt. Han har takt. Han har takt. Jeg har takt. Skønt det er forbandet, skal jeg være dannet. Og så afsted til Nøddebo.